Kære venner, nu er det slut. Det har altid været dejligt at spille. Ja, orkester. Og nu står Leo og råber, vi skal i gang med sidste sæt. Det er simpelthen musikhistorisk i Korsør. Jeg gik hjem af en nat. Jeg husker tydeligt, at klokken havde slået 12 præcis. Det nærmeste var det, hvor over kirkegården, da jeg pludselig frøs til is. Det krøb og det kravlede, vagle savlede, gav det hjertet mænd på tørst. Jeg var for sorry, nu det gælder, men hør hvad jeg fortæller, I må tænde, at det kan bakke mig først. Yeah.